så er det dit navn. Ja. Til sidst. Det er dit navn. Ja, det er det, du bliver klappet ind til. Så. Sådan der. Det er det, vildt. Og vi har faktisk underholdt en 20 minutters pause. Så lave en lille pivot. Ja, det kan jeg. Hul igennem. Det var da nede fra værtsparti. Hvorfor fanden er hotellet så mishandlet? Det bliver I selv gjort. Og velkommen i den varme stol her i Svendborg. Tak for det. Jeg husker, når mine forældre de var til forældremøde, så fik de altid at vide, at evnerne er der. Men fliden kan stå bag på en frimærke. Ja. Fordi vi har også lige nogle billeder af dig, hvor du er lige lidt ældre, nemlig også med et billede her af dig og din far. Ja, det er jo godt, du siger. Ja. Hvad sagde han? Goddag! Fynborg! Det er smukt. Vil du tage billede her? Okay. Ja tak. Det er godt ud.